2. verdenskrig var afsluttet nogle år tidligere. Den kolde krig var ved at melde sin ankomst, og kønsrollerne ændrede sig, da kvinderne begyndte at komme på arbejdsmarkedet. Ja, meget skete i 50'erne, og det var også her, at boligselskabet Birkebo blev stiftet. Boligselskabet Birkebo kan i 2022 fejre vores 70-års jubilæum. Og det er vi meget stolte af. I den anledning har vi produceret denne film, der ser tilbage på, hvordan det hele startede. Hvordan vi arbejder med at sikre gode, sunde og betalelige boliger for alle. Hvordan det er at bo hos os. Og hvordan vores boligafdelinger er repræsenteret. Boligselskabet Birkebo blev etableret 8. august 1952. I 1953 lykkedes det den første styrelse med at erhverve en række værdifulde grunde i Birkerød til favorable priser. Men det var først i 1955, at det var muligt for os at bygge vores første afdeling, bestående af 22 kædehuse ved Byervej, da det først var her, at vi kunne få tilsagn til et statslån. Men herefter gik det stærkt, og 25 år efter havde vi 827 boliger, 10 erhvervslejemål, 56 garager, 31 ungdomsboliger og 1 institution. Jeg hedder Ben Nielsen, og jeg er formand for boligselskabet Birkebo. Siden 1977 har vi bygget 4 steder. Vi har bygget en blok i afdeling 4, Karregade. Vi har bygget en ny bebyggelse, der hedder Stenager, afdeling 8. Og vi har bygget afdeling 9 i Hovedgaden, og så afdeling 10 i Sjælsøvænge. Og så har vi desværre ikke haft nybyggeri siden, fordi der er ikke flere grunde til rådighed i Rudersdal Kommune. Og vi har forsøgt at undersøge muligheden for at fortætte Birkebo, men det har ikke lykkes pt. Udover byggeriet er der sket en væsentlig udvidelse af beboerdemokrati i Birkebo siden 1977. Det var sådan, at der kom en ny lovgivning omkring beboerdemokratiet, som bevirkede, at Birkebo blev omdannet til et boligselskab, som var drevet af beboerdemokraterne. Indtil da havde der været en bestyrelse på 9 medlemmer, hvoraf de 5 var nogen, der supplerer sig selv. Og der var 2 kommunalbestyrelsesmedlemmer, og der var 2 beboerdemokrater udpeget ud af den 9, men store bestyrelse. Men en gang i 80'erne kom lovgivningen, og så lavede vi det om til, at der var 3 beboervalgte og 2 kommunalpolitiske udpegede. Og så efterfølgende har vi så sagt farvel til de kommunale udpegede, således at der sidder 5 beboervalgte repræsentanter i selskabsbestyrelsen. Og i dag er vi oppe på 7. Det er faktisk sådan, at vi gik fra at være styre af nogle teknokrater til at være styre af reelle beboere. I dag har vi 1051 boliger fordelt på 10 boligafdelinger, der alle er placeret i Birkerød. Afdeling 1, Karregade Vænge med 126 boliger, bestående af lejligheder og rækkehuse på 2, 3 og 4 værelser. Afdelingen blev opført i 1973 med en unik placering på Karregade Bakke, med udsigt ud over de vidåbne arealer ud mod Høvelte Kaserne. Der er store fællesarealer med boldbane og stor legeplads. Afdeling 2, Bellisbakken med 178 klyngehuse på 2, 3 og 4 værelser med store haver. Afdelingen blev opført fra 1959 til 69 og med karakter af villakvarter, relativt lav husleje og store haver, er det en attraktiv boligafdeling, der primært lejes ud til den interne venteliste. Afdeling 3, Skolebakken med 51 lejligheder på 2, 3 og 4 værelser. Lejlighederne ligger i et etagebyggeri i 3 etager på Bistrupvej. Afdelingen er opført i 1958. Boligområdet er placeret tæt på Bistrup Skov og har store grønne fællesarealer med hyggelig og afskærmet fælleshave. Afdeling 4, Karregade Gade med 102 lejligheder på 1, 2, 3 og 4 værelser. Boligerne er placeret i etagebyggeri og er opført i 1959, 1976 og 1980. Der er et godt naboskab, gode og rummelige fællesarealer med boldbane, havemøbler og stor legeplads. Afdeling 5, Skovgårdparken med 116 lejligheder på 1, 2, 3, 4 og 5 værelser.
Boligerne er placeret i etagebyggerier på tre etager og er opført i 1960. Boligafdelingen er beliggende i Bistrup og nabo til Rema 1000. Afdelingen har fællesarealer med store træer, græsplæner og dejlig legeplads. Ligger tæt på Birkerød bymidte og Birkerød station. Afdeling 6, Birkeparken, med 183 lejligheder på 1, 2, 3 og 4 værelser. Boligerne er placeret i etagebyggerier på 2 og 3 etager og er opført i 1968. Boligområdet er beliggende i Bistrup, lige ved Birkerøds golfbaner. Dejlige fællesarealer op til sø, grillpladser, indhegnet boldbane og flere legepladser. Afdeling 7, Byager Vænge, med 124 rækkehuse i klynger på 1, 2, 3 og 4 værelser. Etrumsboligerne er ungdomsboliger. Til boligerne hører der en lille have. Afdelingen er opført i 1977 og er beliggende i Sjælsø. Dejlige fællesarealer med fokus på vild med vilje og sø med ænder, fiskehejre, frøer og fisk. Afdeling 8, Stenager, med 98 lejligheder med 1, 2, 3 og 4 værelser fordelt på etagebyggeri i 2 etager. De 8 ungdomsboliger i afdelingen har deres egen blok. Boligområdet er beliggende i Bistrup, og boligerne er opført i 1985. Med placering op til Bistrup Hegn har de grønne områder karakter af skovområde, kombineret med boldbaner og naturlegeplads. Afdeling 9, Hovedgaden, med 33 boliger med 1, 2, 3 og 4 værelser fordelt på etagebyggeri i 3 etager. 8 af boligerne er ungdomsboliger i afdelingen. Afdelingen er placeret centralt i Birkerød og er opført i 1988. Med sin placering i Birkerød bymidte er boligerne velegnet for bymennesker, tæt på handelsstrøg, S-togstation og biograf. Afdeling 10, Sjælsø Vænge, med 40 boliger med 2 og 3 værelser fordelt på rækkehuse i 1 eller 4 forskudte planer i udkanten af Birkerød. Rækkehusene er opført i 1995 og er placeret om et fælles gårdrum med fælleshus og legeplads. Afdelingen er omgivet af store grønne fællesarealer med buske, træer og levende hegn. I boligselskabet Birkebo finder man altså en bred vifte af forskellige boligtyper. Og vi kan derfor huse både studerende, par, familier og seniorer. Vi har altså boliger for alle. Men det er også vigtigt, at vi hele tiden sikrer os, at vores boliger er attraktive, og derfor bliver der løbende renoveret, når der er behov for det. I boligselskabet Birkebo går vi ind for at levere sunde og tilgængelige boliger. Og vi følger beboersammensætningen i boligselskabet meget nøje. At arbejde med sunde og tilgængelige boliger har været noget, som vi faktisk i gang satte for 10-12 år siden. Det resulterede jo i, at vi fik 5 ansøgninger til Landsbyggefonden til at renovere 5 afdelinger. De 3 af afdelingerne er næsten færdige renoveret, og der mangler 2. En i Skovgårdsparken og en på Birkerød Parkvej. Afdeling 1. Boligerne er oprindeligt opført med betonelementer med en ensformig smålandsrød farve, men grundet udfordringer med skimmelsvamp gennemgik afdelingen fra 2013 til 2017 en gennemgribende renovering, der betyder, at afdelingen i dag fremtræder tidsvarende og elegant. Grunden til, at vi renoverede, det var jo, at der skulle klimaskærmsrenoveres, fordi der var fyldt med skimmelsvamp i boligerne. Der var gennemtræk i boligerne, det var dårligt isoleret. Så der blev lavet en landsbyggefondssag og en helhedsplan. Det tog mange år at komme i gang, men vi kom i gang. Det var meget anderledes for i tid, da vi flyttede til her, for eksempel for 25 år siden. Men nu det bliver en rigtig, rigtig flot luksus. Bolig. Og så var der indkøbt møbler ud til de boliger, man skulle være i genhusningen. Og så vise alt sådan noget der. Så i bund og grund skulle man kun have personlig ejendel med, tøj og så videre til sommer, vinter, hvad man nu hver årstid nu sagde. Så du kunne jo egentlig flytte ud med en kuffert? Forrende væren, det var jeg selvfølgelig. Det var meget kildeligt. Og huserne og
og så det der røde og sorte vinduer. Hele det område, vi er i her, det lignede simpelthen byggeplads efter den her byggesag. Der var byggeplads alle vejen. Der var ikke noget græs tilbage. Der var sumpområde nærmest. Men nu er det jo blevet fint igen efter de år, der er gået. Det her, det er jo området, hvor alle børnene kommer og leger og spiller bold og hygger sig, og de voksne hygger sig. Så alt i alt, hvor vi har både fået gode, sunde boliger, vi har et dejligt område til, at børnene og voksne kan boldre sig rundt. Afdeling 2. Grundet dårlig indeklima gennemgik afdelingen i 2020 en større renovering, hvor der blev efterisoleret, foretaget delvis vindues- og dørudskiftning og elinstallationer. Der er desuden installeret et nyt ventilationsanlæg, der sørger for konstant udskiftning af luften i boligen, således at der er sikret et godt indeklima. Altså jeg vil godt nok sige, at jeg har fået mange overraskelser, fordi det her det var jo helt nyt for mig. Jeg har slet ikke set komme, hvad det var, jeg rodede mig ind i. Og jeg tænkte, åh ja, altså, svært kan det være. Det var det. Det var meget, meget svært. Kjeld, vi desværre ikke har mere, og Stig, der var hjemme og besøgte mig. Og så siger de, hvad er det, der har lugt dig af? Så det ved jeg da ikke. Kan der ikke lugte noget her? Så hvad mener I? Og så mente de, at den var lidt af noget skimmelsvamp. Så rettede jeg jo henvendelse til driften, og så lavede de nogle målinger nede under gulvet. Og det var jo sjaskvot, da det kom op der. Så vi blev bedt om at pakke det hele sammen. Og så vil jeg godt også have lov at rose både Birkebo og BDK, fordi det blev grebet virkelig professionelt an. Vi fik den opbakning, vi skulle, fordi det var nyt for os. Der var ikke nogen af os, der nogensinde havde været med i en byggesag før. Vi vidste dårligt nok, hvordan en mursten skulle vende ind af eller ud af. Men jeg skal love for, at vi blev holdt i hånden, og så lærte vi jo sådan stille og roligt hen ad vejen, hvor det var, vi skulle pipe op og gribe ind. Nu kan vi slappe lidt af her, og så sørge for, at folk de har det godt herude, fordi det er derfor, vi er her. Afdeling 7. Ligesom Kajrød Vænge og Bellisbakken har afdelingen været gennem en større renovering for at forbedre indeklimaet i boligerne. Renoveringen er påbegyndt i 2019 og afsluttet i 2022. Ved renoveringen af afdelingen er boligerne desuden blevet energioptimeret, ligesom at der er kommet mere dagslys. Vi har jo haft en periode, hvor vi havde temmelig høj rejsning på, ja, ja. Fordi tagene var for dårlige, så prøvede man at løse det. Og det viser sig så nu her, at det kunne ikke holde mere. Da jeg flyttede ind, der var husene jo i meget dårlig forfatning i virkeligheden. Altså også energimæssigt. Vi er jo gået fra det man kalder et E-hus til et A+-hus nu. Vi har fået meget mere lys ind i vores stuer og i vores haver. Velkommen i min have. Tak skal du have. Skal vi til at brygge vin? Ah, det er min fugle vintermad. Okay, det så jo. Jeg fik et ophold ude i en af de der grå kasser, der, som i øvrigt er ganske udmærket at bo i. Og meget, selvom man ligger tæt på vejen, så kan du ikke stort set ikke høre vejen. Men jeg fik 12 måneder derude, før vi var klar til at komme tilbage igen. Ikke? Og det var måske lige langt nok. Men ellers ligner de jo meget det, de var. Det er ikke sådan, at man kommer hjem og føler sig helt fremmed. Jeg synes, en af de absolut også store fordele, det er, at de er blevet vedligeholdelsesfrie. Før i tiden, der valgfartede du op og hente maling til det ene og det andet og så videre. Ikke? Og det er slut nu, fordi alt er aluminium udad til og træ indad til. Ikke? Så det er helt klart, at husene er blevet opdateret simpelthen. Så jeg er meget tilfreds med det. Ja, det er jeg altså også. Jeg kan ikke forestille mig, at jeg skal bo andre steder. Alle de der ting, vi har omkring renoveringer, de kører sin gang. Og når vi er færdige med det, så skal vi forhåbentlig ikke til at starte igen. De her sidste 10 år, de har virkelig trukket tænder ud. Og det ville være rart bare at læne sig tilbage og så sige, nu kører det bare, og så slutter vi af det her. Men det går 2-3 år endnu, inden vi er færdige med renoveringerne. Vi er i overensstemmelse sammen med afdelingsbestyrelsen har søgt om at få lavet en regel her for Bellisbakken, hvor at vi giver fortrinsret til børnefamilier og til de store boliger. Det er jo sådan en prøve på også for at
forynge beboersammensætningen på Bælgsbakken. Fordi den aldersgennemsnittet ligger nok på 70-75, eller deromkring. Altså hvis jeg skulle sige, at jeg gerne ville afslutte min karriere i Birkebro med at stå i en indvielse af nogle nye boliger, det har været mit ønske igennem alle årene. Men jeg kunne virkelig godt tænke mig, at jeg kunne få lov til bare at opføre 5 eller 6 nye boliger. Ikke? Altså det ville være dejligt. Og vi har selvfølgelig et område, hvor at vi håber på, at vi kan få 6 boliger igen. Jeg håber, de synes, at de har nogle gode boliger. Jeg håber, at de synes, at der er et godt miljø. Og så håber jeg også, at de synes, at vi alle sammen prøver på at gøre det så godt som overhovedet muligt. Tillykke til boligselskabet Birkebo og vores beboere med vores 70-års jubilæum.